Rikke, tak fordi at du vil snakke lidt med os. Og det skyldes, at du har valgt at gå efter borgmesterkandidaturet hos Venstre. Og kan vi lige kort beskrive processen? Fordi inden da, så er der en proces. Jamen, processen er jo sådan, at der den 26. februar er et opstillingsmøde, hvor alle kandidater får mulighed for at præsentere sig selv. Og så skal Venstres medlemmer jo så vælge, hvem de synes skal være spidskandidat. Og når der er mere end én kandidat, så skal det foregå ved en skriftlig afstemning. Og det er jo noget, du har valgt, og det vil du gerne stille op og prøve at være borgmester, eller at være borgmesterkandidat. Hvorfor? Jamen, det gør jeg jo, fordi at jeg nu i 2 år har været ude af lokalpolitik, har ikke været aktiv, men før det har jeg været aktiv i mange år. Og nu sker der en fornyelse, både lokalt, men også landsdækkende i Venstre. Og så har jeg vurderet ud fra de tilbagemeldinger, jeg har fået fra andre venstremedlemmer, at nu er tiden moden til at træde frem og så sige, nu må det prøves, det må briste eller bære, som man kan sige, og se, om jeg kan samle opbakning til et kandidatur. Det er jo en stor beslutning, fordi det der med at sige, at jeg vil gerne være borgmester, det indebærer jo trods alt også en masse ting. Altså, hvad er det, der får dig til at sige, at det her, det vil jeg gerne gå efter? Jamen, det er jo, at jeg blandt andet har nogle visioner for Gribskov Kommune, som jeg ikke ser blive udløst. Jeg ser i dagspressen rigtig meget fokus på problemstillinger, i stedet for fokus på, hvad har vi af mulige løsninger. Jeg oplever i mit arbejde, at børnefamilier de flytter efter de forhold, der er i institutionerne, i skolerne osv., og så ligger de så og pendler. Og det mener jeg godt, vi vil kunne konkurrere med heroppe, fordi der er en masse uforløste potentialer, som jeg synes, vi glemmer. Altså, vi er en kæmpe kommune. Nu står vi i Helsinge, som er kommunens hovedstad efter sammenlægningen. Men vi har jo nogle glemte juveler, som Råleje. Vi har Ramløse og så videre, Annisse, Esbønderup, hvor der alle steder Blistrup er skoler og er et kæmpe potentiale. Så derfor så tænker jeg, at det er på tide, at jeg nu træder frem og får formuleret de potentialer. Så må vi jo se, om der kan være opbakning til, at det skal forløses. Altså, hvis man har fulgt lidt mere op i Gribskov, så ved man, at du også har været en del ude i debatindlæg, og du har været en del i, med kritik i boligsager. Du laver blandt andet normalt rådgivning inden for området. Ja. Er det noget, du også har været fokus på? Jamen, selvfølgelig skal der være fokus på, at vores byggesagsbehandling skal køre optimalt. Det er jo ingenlunde gavnligt for kommunen, at vi gerne vil have en vækst, hvis vi ender som Københavns Kommune, der har vækstet mere end 10% om året, men nu er sandet til i byggesager, sådan så entreprenørerne ikke kan nå at få en byggesag, før der er gået 1 år eller 2. Det er jo dyrt for entreprenørerne, det er dyrt for borgerne, og der mener jeg med min erfaring og mit netværk, at jeg snildt kan bidrage til nogle løsninger på, hvordan man får det til at glide nemmere. Jeg ved godt, der er sat mange ting i gang, der er kommet meget ny lovgivning, der er masser, der skal digitaliseres, men hvis det kræver, at vi afsætter flere ressourcer til medarbejderne, vi i eventuelt periodevis hyrer et privat firma for at få sagsbunken bragt i nul, så er det det, man må gøre. Så. Nu har jeg været op og snakke med borgmesteren i en anden anledning lidt tidligere, og han især beklagede sig lidt over, kan man sige, den stramme økonomi, der er i en kommune som vores. Der er ikke særlig meget råderum at gøre. Hvad er dit syn på det? Jamen, det er der måske også, hvis ikke man kigger ud over landegrænsen. Vi glemmer jo lidt, at vi er medlem af EU. Vi glemmer lidt, at vi er en turistkommune, vi er en kystkommune. Og dermed er der jo masser af puljer i EU, som man godt kunne søge. Ikke nødvendigvis som ene kommune, men vi har nogle dejlige nabokommuner, Halsnæs og Helsingør, som vi deler kyststrækning med. Vi deler fordele og ulemper, eksempelvis kystsikringen. Og hvis staten ikke vil træde ind, jamen så må vi jo hyre nogen til at gå EU på dørene og sige, nu har vi behov for at beskytte den her natur, vi har behov for at beskytte vores værdier, og dermed spare kommunen for nogle penge. Men man kommer selvfølgelig ingen steder ved at spare sig ihjel. Det her med at spare sig ihjel, det er jo tit et spørgsmål om at balancere udgifter og indtægter. Man skal have indtægter, der siger du, turister, der kan hjælpe, og vi kan søge EU-midler. Men du vil også gerne have gang i byggeriet. Tit og ofte oplever jeg, at der ikke er råd til det hele. Der skal prioriteres også som borgmester. Hvor er de prioriteringer hos dig? Hvad er vigtigt? Jamen for mig der er det jo vigtigt, at vi holder fast i de landsbypræg, vi har eksempelvis. At vi udnytter det potentiale, der er. Når vi eksempelvis i Blistrup har en skole, der ikke er fyldt op, jamen så giver det jo ingen mening ikke at fokusere på, hvordan fylder vi den op.
der har man et stort ridecenter i baghaven, hvor man eksempelvis ville kunne lave en ridelinje. Det vil sige, at alle de børnefamilier, der i dag drømmer om at købe en landejendom, men ikke har økonomisk råd til det, de vil jo eksempelvis kunne flytte til Blistrup eller udsolgt område, og så have børn på en lokal skole, der så kunne have en ridelinje. Man kunne udnytte det potentiale, der ligger i at have en motocrossbane i Højelt ved at lave motorlinjer, for eksempel på Græsted skole, og så kunne man jo så slippe for at brokke sig over de her knallertbander, der huserer, men bruge deres energi til noget fornuftigt. Så på den måde vil jeg prioritere det nære, men samtidig vil jeg ikke glemme, at vi er en del af en global verden, og vi faktisk er med til at betale til eksempelvis EU, så selvfølgelig skal vi da have nogle af de penge og noget af det reklame retur, i stedet for hele tiden at skulle vinde hver en femmer, så må man godt bruge lidt penge på at tjene lidt penge. Nu her, du stiller jo så op her den i slutningen af februar netop til eller for Venstre, ja, i håb om, at du kan blive en borgmesterkandidat. Hvad giver du dig selv af chancer? Fordi du er vel ikke den eneste, der stiller op som kandidat? Nej, altså PT er der jo tre kandidater, der har meldt deres kandidatur. Der er vores nuværende formand for børneudvalget, en ung pige, som er ny i kommunen, og som gør et kæmpe arbejde på børneområdet, som jo netop ligger under for en masse besparelser og dermed en masse problemstillinger. Og så har vi en lokal brillemand, Michael Bruun, her fra Helsinge, som er en moden herre i politik, og som har gjort det godt i mange år, og har jo også siddet i byrådet før. Men jeg har ikke siddet der før, og jeg tør også godt sige tingene, som jeg ser dem. Til gengæld så har jeg været i det private erhvervsliv hele mit liv, og dermed mener jeg, at jeg har noget nyt at tilføre. Michael Bruun har selvfølgelig også været privat erhvervsdrivende, men qua den aldersforskel, vi har, jamen, så har jeg alligevel 20 år mere at løbe på i politik, end Michael Bruun har. Og Natasha er jo en sød pige, og hun er en dygtig på børneområdet, men som jeg ser det, så er Gribskov Kommune mere end bare børneområdet. Og dermed spørger jeg mig selv en rimelig chance. Når du sidder, fordi det er jo også en ting, man som vælger, når den så kommer. Hvis du nu bliver borgmesterkandidat og skal stille op til kommunalvalget, så skal man have en god grund til at stemme på dig. Du siger, at du har ikke været byråd tidligere, så man kan jo ikke rigtig stemme på den politiske erfaring. Så hvad skal være det, man stemmer for? Jamen, jeg har jo politisk erfaring, kvæg jeg i 20 år har været politisk aktiv for Venstre. Som et senest med 2 års pause, fordi jeg havde brug for at fokusere på privat byggeri og arbejde. Så en af de grunde til, at man skulle stemme på mig, det er jo, at jeg brænder for hele kommunen. Jeg kender hele kommunen. Kvæg jeg har været i byggeriet hele livet, så kommer man rundt i kommunen, og man kender kommunen på godt og ondt. Jeg har en stor familie, som blandt andet har småbørn, og dermed så kender jeg rigtig meget til de problemstillinger, som der er inden for børneområdet. Så kan man sige, modsat Natasha for eksempel, så har jeg ikke hjemmeboende børn, så det vil sige, at jeg kan dedikere mig fuldt ud til politik. Jeg har prøvet at have børn, så jeg kender udfordringerne, men jeg har ikke de udfordringer nu med, at man skal være hjemme til spisetid, hvis et møde trækker ud. Så du kan give lidt ekstra kraft af? Ja, jeg plejer altid at give 110%, eller også så gider jeg ikke. Når vi kigger i baggrunden, så står vi foran rådhuset her. Rådhuset er en stor administration. Hvad er dit syn på administrationen Gribskov? Jamen, jeg mener, at administrationen er delvis sparet ihjel. Vi har en masse dygtige medarbejdere, som ikke har de nødvendige ressourcer til at løse deres opgaver. Og så mener jeg, at vi har alt for meget politisk indflydelse i administrationen. Altså, der har jo været skiftende retninger igennem de sidste 8-12 år, hvor at man har forskellige ledere på, man har en omstillingsparathed, man har haft flydende arbejdspladser og lignende. Og en administration af den størrelse har behov for ro. De har behov for en plan, der kører mere end bare til næste valg. De har behov for at vide, hvor de skal møde ind. De har behov for at vide, at de har en chef, der står over dem og tager skraldet, hvis der opstår et problem, og ikke sparker nedad. Så selvom jeg har haft mine kontroverser med administrationen igennem mit lange liv i kommunen, så er jeg ikke typen, der siger, jeg bærer af. Vi laver alle fejl, når vi laver noget. Den, der intet laver, fejler aldrig. Og dermed så sker der selvfølgelig fejl. Det vigtigste er, at man erkender, at man har lavet en fejl, og kommer videre, fordi kun sådan bliver man bedre hver gang
at man oplever et eller andet. Og det har jeg så oplevet, at det har man ikke været gode nok til ledelsesmæssigt at samle op på fejl og tillade fejlene. Vi har jo haft mange sager, der er havnet i pressen og med stor palaver, og så kommer der en politisk beslutning 5 minutter efter, som ikke nødvendigvis er den rette beslutning, hvor man mangler at give administrationen lov til at arbejde med sagerne, så der kommer det rigtige frem, i stedet for noget hurtigt frem. Til sidst skal vi måske lige høre, for det er ikke så langt fra os, der sidder borgmesteren inde på sit kontor, og det er jo en lokal liste Nyt Gribskov, en tidligere ejendomsmægler, Anders Gerner Frost. Han bliver nok en af dem, der skal bejle til borgmestertitlen om 2 år. Hvordan vil du vippe ham af pinden? Arh, det synes jeg jo, han klarer meget godt selv i øjeblikket. Så jeg vil koncentrere mig om mine visioner for kommunen, og så vil jeg lade Anders om at være Anders. Nu siger du, at han klarer det meget godt selv. Du må da være lidt specifik. Jamen, jeg synes jo ikke rigtigt, at der er en retning, PT. Jeg synes, vi har mange hovsasager. Vi hører meget om, at vi skal have kloge kvadratmeter, vi skal tænke os om. Og alligevel så har vi jo tusindvis af kommunale kvadratmeter, som enten står tomme eller misligeholdt, fordi vi ikke får noget flow i de bygninger. Enten får dem solgt og revet ned i en fart, eller også får dem udnyttet optimalt. Og dermed så mener jeg, at der er rigtig meget snak fra Anders' side, PT, men ikke en reel handling. Det vil jeg nok ikke være enig i. Altså, hvis vi kigger til højre for os, så skal vi jo se over her, der ligger jo et helt kæmpe byggeri, Møllebakken, og ikke langt derfra skal Trollebakken, et andet stort byggeri også være. Så han vil helt sikkert sige, at der sker en masse udvikling her i kommunen. Ja, og der må jeg jo så sige, at nu er det jo også gået op for ham, at med alt det byggeri, der sker i Helsingen, jamen så har vi reelt ikke plads på skolerne mere, vi har ikke plads i institutionerne mere, så nu er vi nok nødt til at kigge ud på de andre byer, som jeg egentlig og sammen med Venstre sagde for 10 år siden, vi skal have et fokus på landsbyerne, fordi de har det største uforløste potentiale. Så vi står med en nybygget skole i Helsingen, som næsten ikke har noget kapacitet, så hvis der kommer 50 børnefamilier til Helsingen, jamen skal vi til at køre dem rundt i bus? Det kan vi ikke, for dem har vi sparet væk. Jamen hvad skal vi så til at bygge en ny skole? Så nej, jeg synes ikke, der har været en strategi, der holder, og i øvrigt så er det jo ikke kommunen, der bygger, men en privat investor, der bygger på privat grund, og det har kommunen reelt ingen indflydelse på, når området er udlagt til beboelse. Til sidst vil jeg måske gerne spørge lidt til, og det har igen lidt at gøre, kan man sige, med kommunens generelle situation, og hvad du måske kan bidrage med, fordi en anden ting, man ser også, det er, der er jo en, altså det er jo svært at tiltrække folk op i kommunen her. Det er rigtigt, der mangler boliger, men der mangler faktisk også arbejde, der mangler også ordentlig infrastruktur. Alle de problemstillinger, har du planer for alt det? Det vil jeg mene, jeg har, og så vil jeg også mene, det er en myte, at der mangler arbejde. Jeg hører ofte, at der mangler medarbejdere, der mangler unge sæsonarbejdere eksempelvis. Det er derfor, vi har behov for børnefamilierne, fordi Gilleleje, Tisvilde, Roleje med videre, Dronning Mølle for den sags skyld, de har nogle sommeraktiviteter, hvor der er behov for en flaskedreng og en serveringspige i restaurationerne, som jo blomstrer op om sommeren. De har rent faktisk også oplevet en helårsvækst efterhånden, fordi at en del seniorer flytter i sommerhus, og dermed går ud og spiser mere, end man gjorde tidligere. Så det mener jeg lidt af en myte, og når jeg kigger indad og kigger på min egen omgangskreds, som efterhånden er rimelig stor, ja, vi bander alle sammen over, hvis man skal til København, og det er bøvlet, men det er jo ikke andet end en time og et kvarter, så er du på Amager i morgentrafikken, og en stor del af min generation, jamen de pendler slet ikke. De arbejder enten langs kysten, som jeg sagde før, vi har fra Halsnæs til Helsingør, eller inden for kommunen. Så på den måde så skal vi passe på, at vi ikke taler vores kommune ned, men kigger på det, vi egentlig har, og så skaber nogle rammer for, hvordan kan de, der flytter hertil, egentlig arbejde inden for kommunen, sådan så at pendlingen slet ikke er et problem. Vi ønsker held og lykke til med ambitionerne, og håber, at vi kan snakke med dig en gang på et senere tidspunkt. Tusind tak. Tak skal du have.